Lad os prøve at se på, hvordan man kan løse nogle bestemte differentialligninger, nemlig dem, vi kalder separable differentialligninger. Og inden vi når frem til, hvad en separabel differentialligning er, så vil jeg lige skrive sådan en helt generel formel for en differentialligning, hvor man opskriver hældningen af, eller hældningen for den funktion, man skal, som funktion af den x-værdi, vi ser på, og den funktionsværdi, vi har lige nu. Og h, det kan være alle mulige kombinationer af x og y. Så det er sådan et helt generelt udtryk, vi har her. Separable differentialligninger, de kan ikke skrives på den her måde, men de kan skrives noget, der er lidt mere simpelt. Nemlig på den her måde, det y, det x, er lige med en funktion, lad os bare kalde den for f, der kun afhænger af x, og en anden funktion, lad os kalde den g, der kun afhænger af y. Det vil sige, at den eneste måde, de her to funktioner kan påvirke hinanden på, det er ved, at de bliver ganget sammen. Og det udelukker nogle differentialligninger, som man kan skrive på den her form, men som man ikke kan skrive på den her form. Det vender vi tilbage til lidt senere. Men hvis man har en differentialligning på den her form, så har vi mulighed for at gøre noget, der hedder separation af variable. Som går ud på, at man tager alt, hvad der har med x at gøre, flytter over på den ene side, det vil sige, den her dx skal vi have flyttet herover. Tilsvarende alt, hvad der har med y at gøre, det flytter jeg over på den her side. Det betyder, at for at flytte den her gy over på den anden side, så skal vi dele med det, så vi får 1 delt med g af y gange med dy, skal være lige med. Og så dx flytter jeg over på den anden side, så vi får f af x, eller med henblik på dx her. Og når vi så har gjort det, så for at slippe af med dy og dx, så kan vi vælge at integrere på begge sider. Og har man gjort det, vi kommer til at gøre det i et eksempel lige om lidt, så får man en ligning for, hvordan et udtryk, der kun afhænger af y, er relateret til et udtryk, der kun afhænger af x. Og hvis man er heldig, kan man få skrevet det om, så der står y lige med, og så et udtryk kun afhænger af x. Og så har vi løst differentialligningen på den her måde. Så lad os prøve at se, hvordan det her egentlig kan lade sig gøre. Udgangspunktet, det er den her differentialligning, der hedder dy, det x, der er lige med 3x i anden gange med i i minus y. Og det første, vi skal holde styr på her, det er, at kan den her skrives som en separabel differentialligning, altså på den her måde, hvor vi har f af x gange med g af x, undskyld, g af y. Og det vil jeg gerne lige se, om vi kan finde ud af, hvad f af x skal være, og hvad g af y skal være. Så det kan jeg lige skrive ind i firkanten herover, eller de to firkanter herover. Det får jeg lige et øjeblik til. Godt. Det vi skal have fyldt ind i f af x, det er alt, hvad der har med x at gøre. Så der har vi i hvert fald x i anden, der skal ind. Og tilsvarende det, der skal ind i g af y, der har vi alt, hvad der har med y at gøre, og det er så e opløftet minus y. Så langt så godt. Så har vi et tretal til overs, den kan vi i princippet smide ind, hvor vi har lyst til det. Jeg sætter den ind herover. Og der er ikke nogen bestemt grund til, hvorfor det er det, jeg gør, men det vælger jeg simpelthen bare at gøre. Så langt, så godt. Så nu har vi delt funktionen op, og hvis vi prøver at gøre baglæns, så kan vi tage f af x, der er sat ved det her, g af y, der er sat til det her, og hvis vi så indsætter det, så får jeg præcis den differentialligning, vi startede med. Og så er vi i stand til at skrive den på separabel form. Så vi prøver lige at skrive differentialligningen igen, og så vil vi prøve at adskille de her to størrelser. Sådan at vi får flyttet alt med x over på den ene side, alt med y over på den anden side. Og e i minus y, når vi flytter den over på den anden side, så ganger vi med e i y,
der får vi e opløftet y. Så står der dy. Og så har vi 3x i anden dx. Og så næste skridt, det bliver at få integreret på begge sider. Og hvis vi lige glemmer en integrationskonstant, så vil jeg gerne have, at jeg skriver udtrykket for y op herover. Så jeg vil lige plus, eller skal være lige med det udtryk, vi skal have for x her. Og så siger jeg plus en eller anden konstant. Så konstanten skal jeg ikke bekymre jer om. Men så prøv at skrive ind, hvad bliver integralet herover nedfeltet her, og hvad bliver integralet af det her nedfeltet her. Det får jeg også lidt øjeblik til. Godt. Skal vi integrere e i y, så får vi funktionen selv, så det giver også bare e opløftet i y. Herover, hvis vi skal integrere den her funktion, så skal vi finde noget, der differentieret giver 3 gange x i anden, og det giver funktion x i tredje. X i tredje differentieret, det giver 3-tal ned foran, og så trækker vi 1 fra eksponenten, så får vi x i anden tilbage. Så har vi vores konstant fra, når vi integrerer. Og når vi har to integraler, der bliver sat lige med hinanden på den her måde, så får vi egentlig en konstant fra det ene integral herover. Vi får et konstant fra det andet integral. Men dem kan jeg lægge sammen til en ny konstant, og det er den, jeg kalder k. Så det vi mangler at gøre nu, det er at få isoleret y, sådan at vi ender med, at der står y lige med, og så et eller andet herover. Så lad os se, om vi kan komme i nærheden af det. Så ligningen vi har nu, den hedder e y, skal være lige med x i tredje plus k. Og for at slippe af med den her e y, så tager jeg den naturlige logaritme på begge sider. Sådan der, naturlig logaritme på venstre siden, og naturlig logaritme på højre siden, sådan her. Og så ln til e opløftet y, det giver bare y. Sådan her. Fordi ln og e er hinandens inverse funktioner. Og så har vi den her løsning til differentialligningen. At y skal have værdien af ln til x i tredje plus k. Og det vi mangler at gøre nu, det er at indsætte den her løsning i vores oprindelige differentialligning og se, om det rent faktisk løser differentialligningen. Og differentialligningen, den hedder, at dy dx, det skulle være 3 gange x i anden gange e i minus y. Og så lad os prøve at sætte ind på begge sider, altså tjekke, om det er den rigtige løsning, vi har. Så hvis vi starter med at sige, jamen dx er vores løsning, altså jeg tager vores gæt på løsningen og sætter ind i differentialligningen. Så skal jeg finde den naturlige logaritme, eller den afledte af den naturlige logaritme til x i anden plus k. Vi skal se, hvad det bliver til. Når vi tager den afledte af den naturlige logaritme, så får vi 1 delt med, hvad der var inde i logaritmen, så x i tredje plus k. Og så skal vi gange med den afledte af det, der står herinde. Og den afledte af k, det bliver 0. Og den afledte af x i tredje, det bliver 3 x i anden. Så langt så godt. Så har vi den anden side af udtrykket, der hedder 3 gange x i anden gange e i. Det skriver ligesom exp. Og så skal vi have minus, og så værdien af y. Og det var den her ln til x i tredje plus. Og så lad os se, jamen, hvad kommer ud af det her. 3x i anden. Det er let nok at få med. Og så skal vi have ganget den her eksponentialfunktion opløftet i minus ln til. Når man har noget, der er opløftet i noget, der er minus, så er det det samme som at skrive 1 delt med. Og så har vi så e i ln x i tredje plus k. Sådan her. Og det her, det kan vi lige skrive lidt renere, fordi e opløftet i ln, der går e og ln ud med hinanden. Og så ender vi med at have 3x i anden gange med 1 delt med x i tredje plus k. Og så mangler vi at sammenligne det udtryk, vi har her fra
vores højre side med udtrykket fra venstre siden og se, passer de her egentlig overens. Og det gør de. Meget fint. Vi har den der 1 delt med x i tredje plus k. Den var i begge udtryk, og vi har 3 gange x i anden, som også står i begge udtryk. Så her har vi vist, at det her, at vores løsning, vi havde fundet heroppe, at den rent faktisk opfylder differentialligningen, og vi er hele vejen igennem.